Vi skal se på koordinatsystemer i den her video, men da koordinatsystemer er opbygget af talakser, så lad os starte med at se på en talakse og få helt styr på, hvordan sådan en fungerer. Jeg har en akse her, og jeg har angivet en pil i den ene ende her, som tegn på, at tal, som vi om lidt sætter på aksen her, vokser i den retning, som pilen viser. Og lad mig sætte tal på. Starter her med 0, 1, 2, 3, 4 og så videre derudad op til, altså lige så langt det skal være faktisk. Når vi går i den anden retning i forhold til 0, så står der minus 1, minus 2, minus 3, minus 4 og så videre. Læg mærke til, at der er lige stor afstand mellem 0 og 1, og 1 og 2, og 2 og 3. Og i øvrigt også mellem f.eks. minus 2 og minus 1, og minus 1 og 0. Og sådan en talakse kalder vi for en ekvidistant talakse. Hvor ekvidistant, det betyder noget i retning af samme afstand. Og som altså henviser til den her egenskab, at der er samme afstand mellem 0 og 1, og mellem 1 og 2 osv. De her tal, jeg nu har skrevet på aksen her, de angiver ligesom skalaen på aksen. Men det er jo slet ikke de eneste tal, der ligger på aksen. Vi forestiller os nemlig, at vi kan finde alle mulige tal på aksen. Hvis jeg for eksempel går ind på aksen her, så står der 1,5. Hvis jeg går ind her for eksempel, så står der minus 3,5. Og så videre. Der findes faktisk, bare i intervallet fra 0 til 1, findes der uendelig mange tal, for eksempel. Det gør der sådan set i et hvert interval, vi kan vælge på aksen her. Og det er sådan, at lige meget hvilke tal, vi kommer rendende med, så kan vi finde en tilsvarende position på talaksen. Så hvis jeg kommer med tallet 2,7 for eksempel, så har det jo den position her på aksen, sådan cirka. Hvis jeg kommer med tallet minus 1,3 for eksempel, så vil det have cirka den her position på aksen. Så til et hvert tal er der tilknyttet en position på aksen. Og omvendt så er det sådan, at lige meget hvor jeg befinder mig på min akse, lad os sige her for eksempel, så er der et tal der. Eller der er tilknyttet et tal der. Det her kunne være cirka 3,6. Og lad os sige her for eksempel. Det er cirka, eller til den der position er tilknyttet tallet minus 2,75 for eksempel. Men altså generelt kan vi sige, at talaksens funktion er at knytte en position til et hvert tal. Og omvendt er det altså også sådan, at der til enhver position på talaksen er knyttet et tal. Et koordinatsystem er egentlig bare en udvidelse af det her princip. Og lad os tegne et koordinatsystem med to akser, som er det eneste vi kigger på her på C-niveau. En vandret akse og en lodret akse, sådan der. Den vandrette akse, den kalder vi for første aksen. Og den lodrette kalder vi så selvfølgelig for anden aksen. Men det er ofte sådan, at vi tilknytter en bestemt variabel til hver af akserne. Og i mange tilfælde, der er det x-variabelen, der er tilknyttet første aksen. Og vi taler også om x-aksen mange gange. Og den lodrette akse, anden aksen her, der har vi ofte tilknyttet variabelen y. Og så taler vi altså om y-aksen. Lad mig sætte tal på aksen.
Og læg mærke til, at de to akser skærer hinanden der, hvor de begge to har nulpunkt. Fidusen ved koordinatsystemet her, det er så, at vi nu til enhver position i planen, det vil sige i den flade, som koordinatsystemet her ligger i, til enhver position kan vi tilknytte ikke et enkelt tal, men et talpar. Hvis jeg for eksempel kigger på det punkt, der ligger her, så kan jeg tilknytte det et talpar, som består af en x-koordinat, som vi aflæser her ved at gå lodret ned på x-aksen, og en y-koordinat, som vi aflæser ved at gå vandret hen til y-aksen. Og x-koordinaten var altså 1, y-koordinaten var 2, og det kan vi så skrive her ved punktet som 1,2. Læg mærke til, at vi altid skriver x-koordinaten først, eller vi skriver x, y. Lad os tage et andet eksempel. Her for eksempel. Det her punkt, det vil have koordinatsættet. Det vil have x-koordinaten 3, y-koordinaten 1, og har altså koordinatsættet 3,1. Et andet punkt her. Vi aflæser på x-aksen, der står minus 3, som er x-koordinaten. Og på y-aksen ser vi, at y-koordinaten er 2, så det her punkt har koordinatsættet minus 3,2. Et punkt som det her. Her skal vi gå op for at aflæse på x-aksen, lodret op. Der står minus 1, så x-koordinaten er minus 1. Og y-koordinaten er minus 2. Koordinatsættet er altså minus 2, minus 2. Og lad os tage et sidste eksempel. Her for eksempel kan vi aflæse x-koordinaten til at være 2 og y-koordinaten til at være minus 1. Så punktet har koordinatsættet 2, minus 1. Jeg kan jo også lige mærke til, at koordinatsystemet jo ligesom inddeler planen her i fire områder. Et område her, et andet her, et tredje her og et fjerde her. Og det første område heroppe kalder vi første kvadrant. Det her område hedder så anden kvadrant. I det vi nummererer rundt her med, imod uret. Så hernede har vi tredje kvadrant. Og fjerde kvadrant. Og det er selvfølgelig sådan, at når vi befinder os oppe i første kvadrant, så vil alle punkter, der er heroppe, de vil have positive x-værdier og positive y-værdier, fordi vi befinder os på den positive del af x-aksen og den positive del af y-aksen. Tilsvarende vil alle punkter, der ligger i anden kvadrant, de vil have negative x-værdier, en negativ x-koordinat og en positiv y-koordinat. Alle punkter i tredje kvadrant vil have en negativ x-værdi og en negativ y-værdi, og endelig vil alle punkter i fjerde kvadrant have en positiv x-værdi og en negativ y-værdi. I matematik bruger vi ofte koordinatsystemer til at tegne grafer, så lad mig lige give et eksempel på det. Så lad mig tegne et nyt koordinatsystem. Ups. Med en x-akse, en vandret x-akse og en lodret y-akse. Og lad os tegne en graf, som i det her tilfælde bare er en ret linje.
så repræsenterer sådan en graf det, der hedder en variabel sammenhæng, eller det, som vi også ofte kalder en funktion i matematik. Det vil sige en sammenhæng mellem værdier af variablen x og værdier af variablen y. For det er jo selvfølgelig sådan, at hvis jeg kigger på et eller andet punkt på den her linje, og vi tænker simpelthen på den her linje som bestående af uendelig mange punkter. Hvis jeg kigger på sådan et punkt der, så vil det jo have en x-koordinat hernede. Nu har jeg ikke skrevet tal på akserne, men det vil selvfølgelig have en x-koordinat hernede og en y-koordinat herover. Så linjen der, definerer sådan set, at hvis vi har en x-værdi her på, lad os sige, der står 1 der, og så er den tilhørende y-værdi måske 3. Og det kan vi så gøre for alle punkter her på linjen. Og lad mig lige sætte nogle tal på akserne. I forbindelse med variabelsammenhænge kan vi nemt komme ud for, eller kommer vi ofte ud for, at vi får givet en værdi af x-variablen, og så skal vi finde den tilsvarende y-værdi for den givne variabelsammenhæng. Det kunne være, at vi for eksempel fik at vide, at x-værdien var 2, så vi befinder os her på x-aksen, og så skal vi så finde den tilsvarende y-værdi. Og den måde, vi gør det på, det er så, at vi tegner en lodret streg op til linjen her, som repræsenterer variabelsammenhængen. Og der ligger jo et punkt der, som altså har 2 som x-koordinat, og så skal vi så finde punktets y-koordinat, som altså er 4 i det her tilfælde. Lad os tage et andet eksempel. Lad os sige, at vi får at vide, at x-værdien er minus 3, så vi ligger her på x-aksen. Så går vi altså ned til punktet her på grafen, og så går vi vandret over til y-aksen og aflæser, at det er nok værdien cirka 0,8 i det her tilfælde. I nogle tilfælde, og for nogle typer af variabelsammenhænge, der kan vi også komme ud for, at vi får givet en y-værdi, og så skal vi finde den tilsvarende x-værdi. Det kunne for eksempel være, at vi fik at vide, at y-værdien er 1, og så skulle vi finde den x-værdi, som svarer til at give den her variabelsammenhæng, eller den her graf. Jamen, så går vi så bare vandret ud og finder det punkt, der har 1 som y-koordinat, det punkt på grafen, og så går vi ned, og så aflæser vi her den tilsvarende x-værdi, som i det her tilfælde nok vil være cirka minus 1,4. Lad mig endelig lige nævne, at grafer for variabelsammenhæng kan se ud på mange forskellige måder. Den vi har her på figuren, den rette linje, det er nok den simpleste, man kan have. Vi kan også have en figur, der ser nogenlunde sådan her ud. Det, der hedder en parabel. Vi kan have en eksponentiel sammenhæng, som ser sådan her ud, for eksempel. Men i alle tilfælde, så er pointen, eller hvad hedder det, fungerer det altså på den måde, at vi eller at grafen her, den repræsenterer en sammenhæng mellem x og y-koordinaterne. Så vi kan gå ind og aflæse x og y-værdier, som vist for den lineære funktion.